Hvad så YouTube? Danish Gamer 123 her. Jeg vil gerne lige vise jer, hvordan man skifter navn på YouTube. Okay, første trin. Internettet, Google, YouTube. I klikker på pilen. Og så... indstillinger. Så trykker I på jeres navn. Eller vil jeg tro? Nej. Det var ikke der. Går vi lidt tilbage. Så kan I på den der. Nå. Hey mand. Det her, det kan godt tage lidt tid. Åh. At fastpasse en knap. For de små er jeg sådan her. Hvad fanden? Jeg kunne da skifte mit navn i går til Danish Gamer 123. Det er sådan noget. Nå. I gør i hvert fald sådan, og så vælge lidt op på YouTube. Okay. Og så efter det, så trykker I igennem, selvom... Og så står det deroppe. Vær så like, abonner og eller subscribe, som det rigtig kaldes. Og skriv en kommentar. Ikke nogen dårlige. Og vi ses til næste video. Hej hej.